Hvad skal du, Nielsen? Skal du lige have 18 drinks der til din 18-års fødselsdag her? Næstdrengen. Skal jeg begynde? Ja. Bare nu den hurtigt. Lidt væk, hvis snækket kommer. Det var 3. Var det klart? Ja, vi er vist allerede op på 10 sekunder. Det var god. Fuck, han er nice. Godt, Nielsen, det er sindssygt. Det er ikke dig efter. Det er jo dagen, du skal gøre det. Jo, Daniel. Okay, er det sodavand, I har proppet i? Nej. Det er den sidste, ikke også, der dør han virkelig. Ej, det ser godt ud. 10 minutter. Er den god, Nielsen? Er det sodavand? Thomas, om en kvarter, så kører du ham hjem, eller Så næste trin, det er, han lige skal ud af dig ølstafette der. Et øjeblik. Ja. Lige Kun ham. alene. Nielsen. Han har øvet sig. Han har trænet. Skål. Ej, hvor er det godt klar. Den er klar. Hey! Sejt gået. Var den god, Nielsen? Han skal sgu da ikke ud for nummer, så gør det først. Ja. Skal du have den til? Hvad med noget sandkage med fedt og rare? Jeg skal ud og knække sig nu. Jeg tror, jeg sætter mig nej, det er til Daniel. Jo, han skal have 17. Har du regnet med det? Så er det dig, Daniel. Jo, han skal. Jo, han skal da. Jo. Nu er det meget sjovt. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Han skal gøre det, når han bliver 18. Men der er han jo ikke hjemme. Jamen, han skal da holde en fest, når han kommer hjem. Ja, jeg gør det nu. Victor, du har også haft fødselsdag. Nej, men du skal også have. Du har også. Ja, det, du har. Skal du have en tur 16? Kom nu, lad os af. Hvad så, Nielsen, drengen? Ja, Pernille!